Nå, hvordan gik din første dag i skolen? Det gik lort. Ser du nogle gange på folk og tænker, hvad sker der inde i deres hoveder? Hun er en lille møgunge. Ja, må ikke. Der er noget galt. Vi må finde ud af, hvad der foregår. Men vi får brug for støtte. Giv signal til faren. Kom så! Vi taber Jesus! Vi taber Jesus! Hun kigger på os. Hvad sagde hun? Hvad? Jeg beklager, chef. Giftede os med en forkerte. Hvad skete der? Gav vi en fingeren? Hvad? Hvad er der galt, kvinde? Hvad? Giv signal til ham igen. Riley, hvor... Hvordan har maven det? Og ham valgte vi frem for den... Den svenske toiletrenser. Skolen var lort, okay? Hvad var nu det? Jeg synes, du sagde, vi skulle lade som en... Døde mennesker. Riley, er der noget galt? Chef, hun er lige. Givet os fingeren. Lav en magtdemonstration. Jeg vil nøde... Pille næse. Nej, ikke foden. Riley, jeg bryder mig altså ikke om den der tone. Jeg skal give dig... Fingeren, gamle mand. Nej, træk. Fuck yeah, okay? Chef, jeg synes, du skal pille næse. Pille næse! Riley, du tvinger mig til at pille næse. Nu beder du selv om det, farmand. Nå, men... Klargør foden. Nøgler i sikkerhedsposition. Klar til at pille næse, chef. Du skal ikke pille næse! Fyr! Så er det nok. Op på diverse. Fingeren er nede. Fingeren er nede. Godt arbejde, mine herrer. Det der kunne være blevet en katastrofe. Det der var en katastrofe. Jeg har tynd skid.